Let me be your pusher, ayy. I got that good stuff that you want. Let me be your pusher. Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en ny dag og endnu et nyt træf. I går var vi nede hos DCI, Danish Car Enthusiast, til deres sæsonstart. Nu skal vi i dag til Team Turbo og Stensbirk, Carkultur, ja. Og det var pisse fedt og lækkert vejr i går. I dag der er det vejr. Det er lortvejr. Det er overskud, det drypper, det regner. Virkelig lortvejr, men vi må ofre os lidt jo. Også for at få noget content til jer. Og ja, så er det også lidt koldt i dag. I går var det fandme også varmt, mand. Og det er selvfølgelig Team Lau med på tur. Ja, selvfølgelig. Men vi tager det med oprejst panden og håber på, at han samler træt. Håber på, det bliver se, der kommer også en der var dernede i går, som nok også skal derned. Det gætter jeg i hvert fald på en Seat, tror jeg nok. Ja. Kører egentlig der. Ja. Så følg med. Ja, men vi har i Slotsbjergby. Vi har vi har Jane derovre i den røde fra RGM og Kenneth, og vi har Golf Viola, der er lige ved siden af. Samarbejdspartner også, Gejler for Gejler. Vi venter på vores sidste samarbejdspartner, Team Åmosen, og så køber vi alle sammen fælles derned. Fordi det er sådan noget, vi kan. Det er sådan noget, vi kan. Det er bare sådan noget, man gør. Så ja. Klokken den er 10:18 nu, og vi venter sådan set bare på, at vi skal derned, og vi skal være dernede klokken 11. Så der er lidt tid til endnu. Var det ikke klokken 11? Vi skulle være der? Jo. Så der er lige lidt tid til. Lige lidt over en halv time, så ja. Men det går nok. Følg med, og lad os se, hvad der sker. Vi ruller ud, motor brøler højt. Crewet samlet, stemningen er fløjt. Biler skinner, klar til show. Når vi ruller ind, ja folk de glow. Fællesskab, det er det vi gør. Ingen drama, vi kører før. Gader lyser op i nat. Team Gejler, vi kører glat. Vi brænder gummi, vi tænder flammer. Kører sammen, brød og damer. Hyggetræf, vi lever stort.
tog. Lys i natten, blinker fart. Vores crew, vi står parat. Guider vogne, tuner sjæle, kæmper sammen, det er det hele. Så vi ruller, så vi står. Team Gejler, altid klar. Gasser op og lader køre. Det er den vej, vi vil føre. Vi brænder gummi, vi tænder flammer. Kører sammen, brødre damer. Hyggetræf, vi lever stort. Motor kører, det går hårdt. Vi brænder gummi, vi tænder flammer. Kører sammen, brødre damer. Hyggetræf, vi lever stort. Motor kører, det går hårdt. Hej Allan! Hej Lukas. Kan du heller ikke sove? Nej, jeg har ikke tid til at sove. Flot bil! Hvad? Flot bil! Nu ved jeg ikke, der er støv nu. Ja. You know that I feel so right, being in the club all night, moving bodies getting tight. So please don't be so shy. Please don't be so shy. Heading to my side, feel the beat in my bones. Whoa, look at the starlight, feeling the night vibes. You know, oh you know that I can't stop dancing. Whoa, feel it when you're dancing. Whoa, you know that I can't stop dancing. Whoa, feel it when you're dancing. Whoa, you've been dancing all night. You've been dancing, alright. You've been dancing, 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 dancing. You've been dancing all night. You've been dancing, alright. You've been dancing, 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 dancing. I wonder why you keep on trying. You imitate my moves, I'm dying. Just make a move, I'm even higher. You know that I can't stop dancing. Whoa, I'm dancing alone. Whoa, you know that I can't stop dancing. Whoa, you know that I can't stop dancing. Whoa, please don't be so shy. Heading to my side, feel the beat in my bones. Whoa, look at the starlight, feeling the night vibes. You know, oh you know that I can't stop dancing. Whoa,
folie på hjul. Jeg spiser. Er det god mad? Kan vi vurdere maden? Den er fantastisk, og den er lige så god, når den er kold. 2,5 timer siden jeg købte den. Og det her, så nu er jeg cirka halvvejs. Nu er jeg nået at komme halvvejs. Kan vi lige få en rating? 1-10? 9 i hvert fald. 100%. Det er godt at høre. Salat, men 9, ja. Har vi det godt? Det er en fantastisk kødret. Det er godt at høre. Det er godt at høre. Har jeg været i gang i biksen i dag? Ja, jeg har faktisk først for nyligt lige fået lov til at sidde stille. Jeg har haft knald på de sidste 2,5 timer. Ja. Så du også ude i går aftes. Hvor fanden var du henne i går aftes? Emil Nation i Vejle. Nå. Og i morgen så er jeg så til Striben Randers. Okay. Der har de træf, og på søndag, der holder Emil Nation så påsketræf i Vejle igen. Hold op. Ja. Så jeg har 4 ture her, 4 dages vej. Nej, det er fordi, det er skærmen, den slukker automatisk, fordi det er sådan noget strømbesparende fis. Det er faktisk skide smart. Er det? Ja, fordi så sparer den på strømmen. Jamen, jeg ved ikke, hvor lang tid du holder. Jeg bruger altid. Ja, vi har også 2 kameraer. Så ja, der kan I finde det. Altså, jeg er ikke en af dem der sidder og klipper video sammen bagefter. Jeg har det sådan, det er nu, eller så er det spildt. Færdig. Jeg gider ikke det der. Men det er jo, grunden til, at vi også laver det, det er jo ligesom også fordi folk, der ikke kan komme til træffen, så kan de gå ind og se videoen. Og 100%. Det var derfor, jeg var jo live på TikTok i går. Og så er det også hele konceptet med, at ligesom, vi filmer alt, hvad vi ligesom foretager os og laver. Ja. Altså træffer og projekter og alt muligt, ikke? Jeg føler lidt med en gang med. Ja. Når de, hvad det hedder, når de ikke har problemer med plotteren, eller hvad fanden meget de har problemer. Jamen, vi kan ikke få den til at fungere, mand. Jeg har skrevet til, at man skulle gøre. Du må fandme høre efter gamle hoved. Altså, jeg begynder kraftedeme snart at selv og skære lortet i hånden, mand. Det skal du ikke. Sure, cut to lodge. Kender alle typer plotter, der findes herfra og 25 år baglæns. Og det virker 100% sikkert. Til dem derude, der ikke er helt med, så er det fordi, vi har købt en, eller min far har købt en skærprinter, som vi skal til at bruge og er i gang med at printe folier og klistermærker. Og vi kan ikke få det til at virke. Så hvis der sidder en ekspert derude, der er en ekspert der. Han har sagt, hvad vi skal gøre, men det gider ikke gøre. Det kan jeg forstå, at de ikke til at starte med. Skal ikke have sort biler. Der står også en rigtig smuk herre der. En rigtig skruerkarl der. 100, mand! Hvad så, Lukas? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Det røg helt ikke. Kan du se, den fungerer ikke? Den fungerer ikke. Den er så helt stille, mand. Hvad så? Det var det der. Klik! Hallo, Lukas! Hvad så? Hallo? Hallo? Lukas, er der batteri på den der? Jeg synes, du står og blinker. Jamen, der er strøm på. Jamen, jeg tror, at der er nogen, der har købt de 4 timer med de batterier. Det duer ikke så godt. Jo. Der er ikke batteri i. Du sætter bare en laderstik i. Jamen, der er ikke nogen ledning i, så du har glemt at sætte den til opladning. Nu når du sidder med den der mikrofon der og højtaler, så kan du lige sige, at de skal huske at subscribe til Team Geiler på YouTube, jo. Du skal subscribe Virker den Du ikke? skal like og subscribe til Stensberg Koldkultur. Nej. Hvad fanden sker der her? Det er sgu da Rico, mand. Hold da kæft, Alle mand. dem med blå bukser skal hjem. Er det ikke alle dem med blå bånd skal op? Jo, farvel, Lukas. Kan du ikke filmerne derovre? Det har jeg allerede gjort en gang. Vi skal ligesom give noget fylde til vloggen, ikke? Ja, B-rullen, det har jeg allerede lavet. Det er da godt være, hvis der kommer en eller anden site, man lige skal filme, du ved, men... Nej, der må lige være, altså se det. Men vi er nødt til også at lave noget udfylde i videoen, ikke? Og så det ikke kun bliver biler, men også lidt snak. Det bliver lidt kedeligt bare at kigge på biler. Nu ved jeg ikke, hvor mange der bare gider at sidde og glo på mig snakke, men altså, det kan også noget. Mikkel, du skal ramme sønnet. Det har jeg også sagt til ham. Ja, ved den bum, så springer vi videre.
With every ride we take a step, building dreams with every act. Not just speed, it's love for the road. A journey shared, a heavy load. We're more than drivers, we're a team. Living a passion, living the dream with every. Det er jo Batman. Allan, hvor har du gået af dronetasken? Jeg skal lige låne en fort kort. Er det Allan, der kører Tesla? Det er min arbejdsbil. Allan, hvorfor kører du Tesla? Det er min arbejdsbil. Jamen, hvorfor lige Tesla? Det skal du spørge min chef om. Hvorfor har du taget din arbejdsbil med? Fordi den kører gratis. Jeg har ikke nogen projektbil lige nu, som er klar. Det er Tesla, Allan. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror også, Batman han er enig i, at elbil det er no-go. Er vi ikke enige? Nej, det er biler kører i. Vi kører gratis. Vi kører gratis. Det er bare ikke De er til gengæld røvhurtige, de Teslaer her. Men som showbil, der kan det ikke bruges til noget. Hold kæft, man. Hold kæft, det er en smart case, det der. Ja. Så kan jeg ikke få handskerne af. Værsgo. Drone shots. Fedt. Og så håber vi ikke, jeg har fået slettet dem. Nej. Og tak til Batman. Hop lige ind også og følg. Ja. Alle skal være her. Det tror jeg. Det er fandme sej. Er du blevet lidt højere på det sidste tog? Nej, jeg har faktisk tabt mig. Kan du ikke se det? Jeg har gået et nummer ned siden sidste år. Det var fordi, jeg synes, jeg så tyk ud på video. Kom bare nærmere. Bare kom nærmere. Vi bider ikke. Nå. Jamen, lige til at starte med. Så tak fordi I står her. Og tak fordi I har været her i dag. Vi har sådan 3 venlige mennesker her. Simon, a.k.a. Batman, kan jeg se her. Og Lunde. Jeg tror, det er Nike. Og hvad hedder du? Chris. Nike. Kald dem, hvad I vil. De har været vores jury i dag. Det tvang vi dem sådan set til. Og det er... Vi kender dem faktisk egentlig ikke rigtigt. Jeg tror heller ikke, de kender os. De kender ikke hinanden. Så det kunne faktisk ikke være mere tilfældigt, det de har valgt. De er ude at vælge Traffes bil og Traffes motorcykel. Og til det, der har vi nogle præmier, som tøserne lige kommer frem til. Vi har til Traffes bil har vi sådan en rigtig sej pokal, one of a kind. I kan godt få lavet en selv, hvis I virkelig gerne vil. Så har vi en monsterpakke, og det samme til Traffes MC. Oven i det, så rører der lige et gavekort til Flamme med til hver kasse. Pokal, kald det hvad I vil. Jeg tænker, skal vi starte med Traffes MC? Jeg har lavet mig fortælle, at det tog dem virkelig lang tid at finde ud af det. Af den simple årsag, der var faktisk kun en på pladsen. Jeg ved ikke lige helt, hvor han har siddet trofast og ventet på, at han har vundet den skide pokal. Fordi det er faktisk ham, der har så spurgt, om vi ikke lavede en konkurrence om, hvor han henne. Han står der og gemmer sig. Han skrev til os for 3 uger siden, om der ikke kunne komme en konkurrence for motorcykler, og det lovede vi ham, og det endte så kun at være ham. Så du har vundet en pokal, Traffes MC, en monsterpakke og et gavekort til Flamme. Stort tillykke med det. Umiddelbart har du en fed motorcykel, men det var fandme heller ikke en svær kamp. Skal I have taget billeder, eller står vi bare, eller hvor er fotograferne henne? Kom frem. I kan tage billeder bagefter. Så har jeg lige fået at vide, at Lille Lunde herovre i Nike Air-skoene, han vil rigtig gerne fortælle, hvem der har vundet Traffes bil. Kan du finde ud af at snakke sådan her? Jamen, vi blev jo indhentet til at skulle gå en tur rundt og se på alle de her rigtig, rigtig flotte biler, der er med i dag. Og vores hjerte er faldet på en ældre model. Faktisk en meget ældre model. En gammel Ford Mark 2 i grøn. Den er så gennemført hele vejen igennem. Så det synes vi skulle præmieres. Stort tillykke med det. Der er igen en pokal, Traffes bil, Kick-Off 2025, Monster og et gavekort til Flamme. I to, når vi går herfra, så skal I lige have fat i Mikkel der, og så sender han lige det gavekort til jer på mail.
Velbekomme og tillykke med det. Nå, her til sidst, så vil vi rigtig gerne, I behøver sikkert stå heroppe. Nå, så kan vi skubbe de andre frem, fordi vi har faktisk et sindssygt fantastisk hjælperhold med til at arrangere det her i dag, udover os tre fra crewet i Team Turbo og Stensvig Karkultur. De står sådan lidt, de gemmer sig lidt, fordi de er bange for kameraerne. Men det er sådan herfra og hele vejen herover, og tusind tak, fordi I er med til at hjælpe til det her. Det skal I altså bare vide. Kan I ikke lige give dem en hånd? De har været op siden kl. 7 på os. Halv 7, og har frosset af helvedes til. Det er fandme i orden, ikke? Ja, tak fordi I er kommet. Tak for det sindssygt fantastiske fremmøde. Det regnede vi overhovedet ikke med. Vi troede, vi fyldte en halv plads i dag på grund af det her skide vejr her. Men endnu en gang, der... Nej. Det er BK, der driller nu. Men ja, tak fordi I er her. Tak til fotograferne, der har været her til billeder. Tak til dem, der er kommet langvejs fra. Tak til dem, der er kommet som nabo. Tak til alle. Ja, nej. Tak til dig og mig for at komme og servere mad. Og tak til Ole for Bedstefars Mad for at komme. Han har kørt helt over for Jylland, det er fucking sygt. Han ringte til mig i går kl. 8 og sagde, at hans toppakning til bilen der var gået. Jeg tænkte, det er fucking løgn, jeg magter ikke mere. Og så ringte jeg til ham kl. 7 i morges, og der var han lige ved at ramme i havn over i Sjællandsøjet. Det er fandme i år. Så er man dedikeret til at servere mad. Tak til Monster, hun er så kørt. Tak til dem for at komme forbi og smide nogle drikvarer over banken. Tak til MX, Slagelse MX, det er dem, der låner os pladsen. Tak til Fusion Skins for at være, han er godt nok kørt hjem. Tak til, hvad fanden er de hedder, Flammen for at give gavekort. Tak til, hvad fanden er den hedder ham, der har lånt os? Diskotek Explosion nede i Dalmose. Han har simpelthen været så venlig at låne os det her sæt til alt det her, fordi vi stod og manglede det. Det er fandme flink. Jeg tror ikke, han er herude i dag, men tak til ham også. Hvis I møder ham, så sig tak. Han står græs. Ja, tak for alle, der har hjulpet. Tak til det hele. Når I kører fra, kør ordentligt. Det støver helvedes til, naboerne bliver sure. Og også op til asfaltvejen. Ellers så kommer Henrik Stensbjerg efter. Nej, det støver ikke der. Jamen, nu skal I høre mere på mig. Alle jeres fotos, videoer, hvad fanden I nu ellers lægger op, tagger sindssygt gerne i det. Vi deler det. Vi elsker så at kigge, hvordan det har set ud fra jeres vinkel til sådan en træf. Vi har ikke så meget tid til at kigge på det selv. Alle jer fotografer det her. Hvis vi må bruge jeres billeder, må I rigtig gerne skrive til os. Fuck dig, Simon. Tak til KJ for at være her og skabe god stemning. Og hvad fanden der ikke ellers... Ja, de skaber egentlig også nogle gange. Det så. Tak til Michael for Folie på jul. Tak til Carhype. Tak til Motorparadise. Der er nogen, jeg har glemt. Skide godt. Der er ikke nogen, der siger, at I må køre hjem, men jo hurtigere I er væk, jo hurtigere kommer I hjem i varmen. Men det var alt for det træf her. Ja, tog godt ud i pladsen nu her. Ja. Det er også pissekoldt. Så. Men det var alt for den her gang. Nu skal vi sådan set ud til vores samarbejdspartner, Team Momos, fordi vi skal ud og hente autotrailer derude, fordi at vi skal køre tuben derud, så vi kommer videre med projektet. Så der skal vi ud og hente autotrailer, og så hjem, hente den og derud med den. Så, men det bliver på, ja, Så det var alt for nu, og det træf her. Og vi siger tak til de mange fremmødte, ja. Nu er det ikke vores træf, men ja, fedt træf, eller noget. Hvad var det, jeg ville sige? Ja, hvad fanden var det? Tak for nogle hyggelige timer, og nogle gode snakke. Det var pissefedt. Prøv lige igen, sportsbasser. Det var pissefedt, pissehyggeligt. Fik kigget på nogle fede øser, og sådan lidt af hvert. Så tak for den her gang, og så ses vi bare på den næste.